Jeg tror fordi det andet der var det der med, at det der kunne godt passe lidt. Er det sjovt, eller er det langt? Ja. Nej, det er fint. Du har sagt en lav. Nej, men skulle det jo gå ud til. Som bare Det ser det lækkert ud. Det er jo lige før. Så er vi kommet til Corfu, og vi lige ved at prøve at finde et sted, hvor vi kan få noget at drikke. Og lidt frokost, tror jeg. Jeg tænker at skulle på den her beachbar, der er lige her nu. Den var vi også på sidste gang, vi var her, og det var bare mega hyggeligt. Så, og så skal vi ned og opleve det efter. Nu må jeg sgu hellere drikke der. Det er ikke lige så flot på det her kamera, som det er på ens iPhone lige nu. Nej. Det kunne være lidt sjovt. Der går en hest der. Jeg så... Nå, det er jeg. Kom ind. Ja, kom ind. Welcome to my crib. Det er This is where the magic happens. Nu skal I bare se. Altså, vi har jo ligesom master bedroom her. Med stor, dejlig to personer, ikke halvanden, to. Herovre har vi stue/kontorfaciliteter. Og hvis vi lige, så kan vi trække ud til de mere kliniske faciliteter. Her har vi luksusbadeværelse med desinficeret toilet. Og se nu her, med tebrikker. Vigtigt. Det får du ikke altid. Det får du bare ikke altid. Og fig and avocado shampoo and shower gel. Det er den, jeg selv bruger derhjemme også. Hvis I følger med herude, så har vi måske højdepunktet. Min personlige favoritting ved dette sted. Og nu skal I holde fast. Der er næsten for meget plads herude. Vi har master dobbelthånding. Cafésæt, askebæger, aircondition lige i numsen. Og smuk udsigt ud over en grøn og frodig park. Velkommen til. Update. Jeg har lige været i bad, og inde på badeværelset ser jeg så ud af øjenkrogen, at der er så meget skimmelsvamp. Så nu skal I se. Her er vi i hjørnet. Yay, hvor fedt. Jeg kommer lige gå ned i receptionen, og så må vi se, hvad de siger til det. Jeg kan komme tilbage, vi er stadig i samme værelse som før, fordi hotellet er fuldt booket. Men de vil kigge på det i morgen. They will fix it. De vil fikse det i morgen. Og så må vi se, hvordan de fikser det på et par timer. Og så må vi tage den derfra, fordi det ser ud til, at der er rigtig mange hoteller, der er fuldt booket lige nu. Ja. Jeg må vi sove på balkon. Spændende. Nu skal vi ud og have noget at spise, og vi skal hjem på Søblakkestedet, som vi var på sidste år også. Så det bliver mega godt. Og det her er min lille feriegave fra Jakob, min bandana i græske farver og solbrillerne. Og det her, det er vores outfits. Outfits of the night. Flere farver, men jeg vil ikke tilpasse med, at på den anden side, det er nok det grønne. Ja, fordi det er også egentlig, der gider ikke... Han kommer også bare gående ud med et glas uso, som han stikker af. For en pille vellykket første dag.
Det er meget lækkert. Så det er blevet mandag og endnu en dag på Korfu. Og i dag skal vi ned til Kanoni, hvor vi boede sidste gang vi var her. Og måske bare lidt bade lidt også. Og bagefter så tror jeg, vi skal ind til byen. Fordi min adapter åbenbart ikke virker, så jeg har ikke særlig meget plads på det her kort. Vi har pakket en taske til stranden, og så må vi se, hvad de laver ude på badeværelset senere. Nej. Nu er vi kommet til Kanoni, og vi har været oppe og spise morgenmad. Vi er nødt til at se den hvide kirke. En lille kirke, som er meget kendt her på Korfu. Og nu ligger vi og soler og bader. Jeg skal starte op til George og have lidt at spise, tror jeg. Det ser flot ud, der er bjerge i baggrunden. Skal lige lave. Efter det så var vi oppe og spise hos vores gamle ven fra sidst vi var her, George, som selvfølgelig ikke kunne kende os, men vi kunne godt kende ham. Men så viste vi ham et billede af ham, da vi var her sidst, og så blev han meget begejstret for det, og bød endda på Uso og hans egen hjemmedyrkede og lavede olivenolie. Og så tog vi derefter videre til en anden lille badestrand, hvor vi også badede et par timer og havde det lækkert. Og nu skal vi hellere have der aftensmad ind i byen. Ud af fokus. Det er dag 3, og vi skal have noget morgenmad. Okay. Så er vi på stranden igen. I aften tror jeg, vi skal ind og have en gyros. Vores første gyros. Vi skal finde nogle gaver til Victor Marie. Og så tror jeg bare, vi skal hygge. Måske et glas vin eller et eller andet. Vi har været på markedet i dag, som så bare ikke var særlig stort og lidt mere sådan lokal standard. Det var mest bare lidt de samme frugtboder og fiskemænd. Grøntorv. Ja, mere en slags grøntorv. Nu skal vi have lidt frokost. Klokken er 2:30. Ja. Men altså, vi er i Grækenland. Mediterranean style. Okay. Vi har lige spist frokost nede ved det her dejlige sted ved vandet, og nu er Anne ude at svømme sig en tur. Hun ligger der. Og ellers er her bare meget dejligt. Vi har lige været hjemme på værelset,
og gjort os klar og slappet af. Og nu er klokken 7:15, og vi er på vej ind til byen for at få noget aftensmad, hvor vi skal have en gyros. Og så tror jeg, vi skal have lidt vin efter, måske en uge, et eller andet lækkert. Og vi går som sædvanligt på vores lille strandpromenade, hvor der er bare mega smuk udsigt ud over havet og ud over bjergene til Albanien, tror jeg det, ikke? Albanien, det her. Og sejlbåd. Og sejlbåd. Og Og man kan se op på det gamle fort. Fantastisk. I morgen skal vi til vestkysten, hvor vi har lejet en bil og et hotelværelse. Og se noget helt nyt af Korfu, som vi ikke har prøvet før. Og det glæder vi os meget til. Ej, jeg skal have en solbriller på. Klokken er 9:30, og vi er ikke sultne endnu. Så nu har vi sat os og får lidt at drikke. Jeg får en cocktail, Jakob får en øl. Og Jakob har også købt... Nej, jeg har givet Jakob en landsholdstrøje. Græsk landsholdstrøje. Og så har vi shoppet lidt mere rundt. Vi har købt gaver til Marie og Victor. Så det bliver spændende at se, hvad de synes om dem. Og så tror jeg, når vi har drukket den her, at vi skal nok have noget aftensmad. Nu er klokken lidt i 12 midnat, og vi har sat os på en bar for at få noget at drikke. Ja, vi vil faktisk bare have et hus. Men så sad vi sammen med en større gruppe mennesker, vi aner ikke, hvordan de kendte hinanden. Og vi synes, der gik alt for lang tid, før vi fik vores drikkevarer, eller at der kom nogen hen og betjente os. Så nu har vi altså fået en helt gratis prosecco og en vodka soda. Der er gang i gaden. Stemningen er hyggeligt. Og her er min smukke kæreste. Very nice. Kalimera. Det er vores sidste dag i Korfu Town nu, og vi skal køre herfra om lidt. Vi skal ned og tjekke ud og hente vores bil her om 20 minutter eller sådan noget, så vi har lidt travlt. Og vi har lige været nede ved en lokal bager, en rigtig hyggelig lille fyr, hvor vi har købt et par croissanter, chokolade og normal. Og det til Anne, og jeg skal så have mig en spanakopita, tror jeg man kalder det. Sådan en græsk feta spinattærte. Nu skal vi lige sidde lige og have lidt i skrutten her, inden vi tager afsted, men så rykker vi også om lidt. Op, hvor jeg har smukt her, Maus. Prøv lige se. Det er himmelbjerget. Så har vi første stop på turen, og vi er på Babali Beach, som er vanvittigt smuk, men vi har haft en lidt kaotisk køretur, og Jeg trænger lige til at falde ned i hvert fald. ja, Ej, det er da gået fint. det er gået fint. Det er bare meget græsk i kørestilen, men nu er vi her, og det er mega fedt. Vi har fået vores lejebil, og der er noget galt med den. Vi har kørt måske en lille times tid, og ja, vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Der er noget galt med gearne, tror jeg. Nu snakker Jakob med vores udlejningsfirma, så nu må vi se, hvad de siger. The stick in any of the gears. Vi lige en frokost her ned på vandet i Cassiopen. Et rigtig smukt og idyllisk sted. Sagen er så bare den, at vores lejebil er på sammen måske så meget sagt, men der er noget gøjl med koblingen eller gearkassen. Så vi venter på at der skal komme en og hente den og os, og så skal vi tilbage til Korfu Town og få en ny bil, som vi så kan køre videre i. Så det er lidt et setback, fordi det betyder, at vi ikke rigtig når så meget op på nordkysten, ikke i dag i hvert fald. Fordi inden det, og vi lige kommer afsted, så er der lige gået et par timer. Så ja, det må vi gøre en anden dag, hvis vi vil. Men det skal ikke slå os ud af det gode ferie. Og Jakob er i godt humør igen. Jeg var lidt knotten for lige da det skete, det må jeg indrømme.
gruppe, for det var sådan lidt en blandet landhave. Det var svært lidt at penge. De talte engelsk med hinanden, men de var ikke alle britter. Det var sådan, vi skød lidt på, om det var sådan en slags firma. Vi er endelig kommet til Vestkyld og har fået hotelværelse, og det er alt, hvad vi kunne drømme om. Er det ikke det? Der kunne godt have været jacuzzi ude på velkommen. Ja, okay. Men vi har fået en gratis flaske vin, fordi jeg kom til at skrive, at vi havde været her før. Og så har vi også fået en frugtplatte, hvor den åbner man herinde. Så det er super lækkert. Og så har vi også bare det mest vanvittige view ned til bugten, må det være. Ja. Så insane. Og nu skal vi ned i poolen. Jeg har døbt, inden vi tager ud og spiser aftensmad. Så er vi ankommet på hotellet efter en lidt stressende rejse, som desværre turhop, som blev lidt anderledes end planlagt, grundet lidt tekniske problemer med bilen. Vi har stadig bilen været lidt bekymret for viderefærd, men nu må vi se. Men det blev lidt godt igen, da vi kom hertil, for her er helt utroligt smukt, og det er et helt dejligt hotel. Det er skønt. Så nu skal vi ud og have noget at spise, og måske en lille drink. Sådan noget. Ah. Status er, vi har fået morgenmad på hotellet. Den var mega lækker. Okay, man kan ikke se dig. Se det længere ned. Og med nok den mest vanvittige udsigt, jeg nogensinde har spist morgenmad til. Ja. Så smukt. Og så har vi brugt formiddagen på at ligge på en privat klippe, som hotellet har, en klippestrand, som hotellet har bygget med sådan rapporter til solsengen og snorkelet. Fordi vandet var helt insane, smukt. Masser af fisk. En blæksprog der også. Ja, så masser af ting at se på. Nu skal vi ned til den anden strand på den anden side af hotellet, som er... Mere en rigtig strand. Ja, en rigtig strand. Og det glæder vi også til. Adieu. Godt. Nu skal vi ud og have aftensmad. Jeg tænker, at vi skal ind til selve Palakistritsa-byen. Lige præcis det, som Jacob sagde. Og finde et eller andet derinde, så må vi se, hvad den bliver til. Hørskjorte, hørskjort, sneakers. Har du ikke nogen andre strømmer med? Ja. Det er der ingen, der ser. Nå, hvad har du så? Roletop, nederdel med polkeprikker. Og så har jeg ikke på endnu, men jeg skal have en salater på. Okay, en lille situation til vloggen her.
Jeg står meget og venter på Anne i sådan en position som det her gennem hele turen. Det har gjort hele turen, og kommer formentlig til det lige lidt endnu også. Og det er jo tit meget smukt og sådan noget, men Anne hun skal tage billeder med 3 forskellige kameraer. Og det tager lang tid, og hun stopper gerne, når der er sådan en flot udsigt, som der er lige her. Så tager det gerne... så stopper hun gerne hver 10. meter eller sådan noget. Men altså, det er også meget flot lige her. Så ja, det var bare lige et udsagn for mig. Skal vi løfte tilbage? God morgen. Det er tid til morgenmad. Det er lige godt først, at vi ikke har lavet en roomtour på vores Insane Hotel, så det gør vi nu. Velkommen til MTV Cruise. Jamen, velkommen til roomtour her på vores rigtig dejlige hotel. Vi kan starte herude på badeværelset, som er en upgrade, en lille upgrade, men jo stadig en upgrade fra det sidste. Vi har håndvask i sådan en sejt skål. Der er slæber lavet på lige nu, og tandbørster og ting der sager. Der er slippers. Vi har fået brugt faktisk. Så har vi toiletfaciliteter og badefaciliteter. Ikke nok, så vidt vi kan se, hvilket jo i sig selv er en ret stor upgrade, så det er jo skønt. Hvis vi så fortsætter, så har vi vores dejlige gang her. Her har vi seng og sovefaciliteter. Det er lige blevet rent af en flink rengøringsdame. Så har vi her, hvor jeg synes, det virkelig sætter fra. Ikke der sidder så meget, men der er et sofa-arrangement. Og hvis man så går herud, så har vi ligesom vores udendørs balkonfaciliteter, som i sig selv er lidt basic, men det er en rigtig flot udsigt, som man ser. Nu er klokken ved at være 11. Vi har fået morgenmad, og vi har fået bade nede på Rock Beach. Og så skal vi ud og køre en lille tur nu. Jeg tror, vi skal op til en der hedder Arfiona, som skulle være en virkelig smuk, gammeldags by her på Korfu. Nogle siger, at det er den smukkeste by på Korfu, så nu må vi se. Og så er vi også lige ved at finde ud af, om der er sådan en olive workshop sted, der har åbent for gæster, og vi skal se, om de har åbent i dag, for det er søndag. Så det er Jacob lige ved at finde ud af. Og så havde vi lidt en krise her under morgenmad, fordi jeg troede, at vi ikke kunne bestille nogen båd til i morgen, og i morgen er ligesom vores sidste dag her på Korfu. Og den her bådtur er noget, jeg ser frem til hele det sidste halve år, tror jeg. Så der var lidt krise over, at alle både var udlejet, men vi fandt heldigvis på den første side, vi gik ind og snakkede med en båd, der var tilgængelig i morgen. Så det glæder vi også rigtig meget til. The man, the myth. Hvad er du på i dag? Min græske landsholdstrøje. Jeg tror faktisk lige, jeg fik en kommentar fra en mand på en scooter dernede, der sagde et eller andet, da han så min trøje lige på mig. Så jeg er ved at blende godt ind, som den græker jeg jo er. Det er godt nu. Vi er blevet hangry, så nu har vi sat os for at få noget at spise. Det er at blive hangry. Jeg var Vanvittig udsigt. Does it give life? Det er min. Hej. Hej, Mors. Må jeg godt være klar?
Ja, det synes jeg. Sådan efter omstændighederne og sådan noget. Det tager lidt på psyken, eller koncentrationen, men... Det er en fed video. Hyggelig café der, faktisk. Vi er lige stoppet ved en lokal lille kiosk, vineri eller andet, som vi skulle op og tjekke. Det var en succes. Vi har købt rigtig meget. Vi købte en masse forskellige sager. Og vi mødte verdens sødeste lille familieforretning. Ja. Og smagte på 3 forskellige olivenolier, de selv havde lavet. Og Vin. det ved jeg ikke, der 5 forskellige vin, de også havde produceret. Og Så, snaps lavet på vindruer og alt muligt. ja, mega fedt. God vibes. Godmorgen, det er sidste dag på Korfu. I dag skal vi ud og sejle. Vi har lavet en båd, og så tror jeg bare, at vi skal hygge på hotellet her. Og nu er det sidste par timer, bliver det jo så på tidspunkt. Det er godt nok et sted, jeg ikke har lyst til at tage hjem fra, fordi det er jo bare så vanvittigt smukt og så dejligt, og vi har virkelig haft det god ferie. Så nu er vi i gang med at pakke tasken til, at vi skal ud og sejle, som sagt. Vi venter også lige på, at Jacob bliver færdig på toilettet, og så går vi ned og spiser morgenmad i morgenmadsbuffeten med verdens smukkeste udsigt. Hvad skal vi i dag? Vi skal ud og sejle. Woo! Og skygger for øjnene med. Jeg har haft lidt frugt med herude. Nej, 2, 1. Hej vloggen, en lille update. Vi er ude at sejle og har super smukt og lækkert. Og ja, flot blåt vand og sådan noget. Det er flotte de smukkeste steder, jeg har set. Ja, det er helt vildt. Så ja, så det er super lækkert, og indtil videre er det gået udmærket med at sejle, så det er jo rart. Så vi sejler herude. Har du? Ja. Hvor du sejle sejlbåde og sådan nogle ting. Det kan Johnny. Simpelthen.
Så er det blevet aften, og vi skal ned og spise aftensmad. Jeg har fået svømmeører, så det er ikke så nice. Og det har bare været en god sidste dag. Det har været mange ting. Set mange spændende ting. Snorklet. Været ude sejlet. Det har været fedt. Så nu skal vi ned og nyde en sidste aftensmad på Korfu. Så er det farvel til vores lille hotelværelse. Og det er lidt trist, fordi det har været fantastisk. Altså, jeg har aldrig været på så fedt et hotel. Og med den mest vanvittige udsigt, og bare søde mennesker. Så et lille farvel til udsigten. Wow. Beautiful. Og så har vi ellers pakket det hele. Vores kufferter og tasker. Så vil du sige farvel? Farvel og tak til Paleo Castizza for denne gang. Og Akrotili. En stund att ta del av servicen ombord och så ska jag återkomma till er när vi påbörjar vår inflygning. Ladies and gentlemen, Captain again, we are now doing good speed towards Copenhagen.